Hej, mit navn er Hans Dam Jacobsen. Jeg underviser til daglig i fagene matematik og engelsk på Aarhus Katedralskole, og så har jeg skrevet nogle materialer om studieretningsprojektet i matematik. I den her video vil jeg vise dig, hvordan du kan arbejde med metoder og videnskabsteori i din egen SRP.